Godt. Yes. På Outsideren arbejder vi jo meget med, at der skal være plads til sårbarhed, og at man skal have lov til at have en dårlig dag, og at man skal have lov til at dele sine udfordringer og svagheder. Hvordan passer den filosofi ind i din verden? Jamen, det passer ind på den måde, at fordi jeg har været soldat i 16 år, jeg har været jægersoldat i 11 år, og jeg er udsendt i krig i 2 år, så betyder det ikke, at jeg er immun over for at have en dårlig dag. Jeg har masser af dårlige dage. Og jeg er også sårbar, absolut. Altså, jeg er jo ikke nogen... Altså, stereotypen om mig som jægersoldat er ofte, at jeg ikke oplever rigtig modgang, og alt det pres, jeg oplever, det kaster jeg frem mig med en jernnæv, og er i stand til at valse igennem livet uden problemer og modgang. Det er simpelthen noget sludder, fordi jeg oplever masser af problemer, ligesom alle andre mennesker gør. Det jeg så forsøger, det er at bruge mine erfaringer, og det jeg har lært, dels som soldat, men også bare som menneske, fremrettet, og blive klogere på mig selv, og hvordan jeg håndterer modgang, og så få, kan du sige, akkumulere den form af erfaring med henblik på at håndtere det pres og modgang bedre. Ja. Tror du, det er fordi, du er jægersoldat, at du bedre kan det end almindelige mennesker, så at sige? Altså 2 år i krig, det har da givet mig, det har dels påvirket mig som menneske, selvfølgelig har det det. Hvis det ikke havde påvirket mig, så havde jeg været psykopat. Mm. Og dels kan man selvfølgelig sige, det har givet mig en form for robusthed at være i krig, fordi jeg oplevede nogle markante ting, og jeg har set mennesker udfolde sig på sin grimme side, ja. Så jeg er da blevet klogere. Om jeg nødvendigvis kan bruge det i min hverdag, jo, på nogle områder kan jeg. Jeg kan da finde ud af at håndtere en form for stress og for pres, men sådan de mere grundlæggende udfordringer her i livet, der tror jeg ikke nødvendigvis, at min tid som soldat kan hjælpe mig særlig meget. Der er stadigvæk, altså min substans i mig er den samme, uanset om jeg havde været soldat, eller jeg havde lavet helt andet, tror jeg. Mm. Der tror jeg ikke, det gør den store forskel. Mm. Der er jeg virkelig ligesom alle andre mennesker. Er det så derfor, det betyder så meget for dig at menneskeliggøre soldater? At fortælle, at jeg er også et menneske, jeg er ikke bare en maskine, og ikke psykopat, som du omtaler, du ville være, hvis du ikke følte alle de her ting? Ja, altså jeg forsøger ikke at tale på alle soldaters vegne. Jeg taler bare på min egen vegne, og der synes jeg, det er en væsentlig pointe at forklare, at jeg er grundlæggende et menneske som alle andre danskere, som også lever og oplever modgang, oplever stress, oplever pres og har elendige dage, hvor tingene er mudre og træge og mørke. Selvfølgelig har jeg det. Og der er det så, at der er nogen, der er interesseret i at høre om hvordan jeg takler det. Så tager jeg måske elementer fra min tid som soldat, fordi det kan det godt være, at jeg kan bruge nogle elementer. Blandt andet kammerathjælp, det kan vi gå ind på senere. Det vil være en vigtig ting for mig at bruge, nemlig mit tætte kammeratskab. Det er også, nu du omtaler kammeratskab, så er det jo tydeligt i korpset, at det ikke er en fordel at bare trumle derudad, trods af, at det er jo tydeligt at se, at der er nogen, der er bedre og har lavet nogle ting og oplevet nogle ting, vel at mærke, i deres liv. Det er jo, for mig ser det ud som om, at dem, der klarer sig bedst, er faktisk dem, der har oplevet mest modstand i deres liv, hvor at dem, der omtaler deres liv som noget, de ikke har haft så meget modstand i, de klarer det måske ikke lige så godt. Men i hvert fald, at dem, der så er bedre, at det er ikke en fordel, at de bare kører derudad, uden at hjælpe de andre. Hvad er det med det? Jamen, du er i på retskolen. Og hvordan du tænker, at vores samfund ville se ud, hvis vi supplerede hinanden styrker og svagheder, i stedet for at tænke, om jeg er bedre end dig, så jeg løber bare afsted, og så kan du sidde der og ikke blive bedre selv. Jamen, det er et rigtig godt spørgsmål. Og, altså, i den verden, jeg kommer fra, der kan du ikke få succes alene. Uanset hvor stærk du er, uanset hvor robust du er, uanset hvor mentalt kompetent du er,
så vil du aldrig nogensinde kunne løfte opgaven alene og komme i mål over målstregen alene. Det, der er fuldstændig afgørende, det er, at man forstår værdien i fællesskabet. Mm. Ganske enkelt. Så enkelt kan det siges. Altså forstår værdien i sammenholdet, og det at bruge sin kammerat til højre for sig, venstre for sig, foran sig og bag sig. Fordi hvis man ikke forstår det, og hvis man er en egotripper eller en primadonna, så kan du ikke bruge dit fællesskab, og dermed kan du ikke løse opgaven i krig, og du går hen og dør af det. Mm. Det er sådan helt sat på spidsen. Yes. Men det er rigtigt. Ja. Og derfor, så er det også for mig i alle livets sammenhænge vigtigt at forstå værdien i at bruge sine medmennesker. Ja. Bruge sin gode ven. Bruge sin pårørende, hvis man har sådan nogen, eller er heldig, man har sådan nogen. Man har, de fleste af os har pårørende, men det er i virkeligheden de færreste af os, der er så privilegeret at kunne bruge dem rigtigt. Og når det kommer til stykket, synes jeg egentlig også, at det er relativt få mennesker, man egentlig kan bruge effektivt. Og drage nytte af. Jeg mener ikke, man skal sidde og suge som parasit, fordi det går begge veje, det her. Ja. Men pointen er bare, at vil man noget her i livet, efter min mening, så kan man ikke gøre det alene ofte. Så er man afhængig af sine omgivelser, ja. Og venner, pårørende på et eller andet plan. Mm. Så derfor er det enormt vigtigt. Og derfor er det også vigtigt, hvordan man selv træder ind i det fællesskab. Og ikke er en egotripper, og ikke er en primadonna. Fordi så vil du sandsynligvis blive hægtet af. Ja. Så du er enig med Svend Brinkmann, der siger, at man kun er noget i de relationer, i kraft af de relationer, man har? Ja, langt hen ad vejen. Ja. Altså, der skal selvfølgelig også være en indre motor, der driver. Ja. Men når det kommer til stykket, ja, så har jeg selvfølgelig en helt klar pointe, som jeg er enig i. Ja, okay. Du har selv haft noget modstand. Tænker du, at det har betydet noget for dig som den person, du er i dag? Ja, det tror jeg da helt sikkert. Altså, vi er jo alle sammen formet af den baggrund og den fortid, vi har, det udgangspunkt, vi har. Mm. Og selvfølgelig er jeg den, jeg er i dag, på baggrund af min 50 års erfaring. Mm. Og nu siger du, at jeg har modgang. Hvad er det? Det er jo hvad er definitionen på det, og hvad er præmissen for det? Fordi nogle oplever modgang hårdere end andre, og langt andre mennesker har en helt anden robusthed og tolerance over for modgang. Så det er sådan et lidt fluffy begreb. Men selvfølgelig har jeg oplevet en flaskehals i mit liv, hvor jeg stod og standset op og tænkte, hvad fanden sker der nu her, og hvad skal jeg gøre for at komme videre? Det har jeg oplevet masser af gange. Hver eneste gang er jeg kommet frem til den konklusion, lidt som vi taler om før også, dels at bruge sine relationer, de relationer, der virker og betyder noget for en, men også gøre alt, hvad jeg kan for selv at konfrontere den situation, den udfordring, det problem, jeg står overfor. Ja. Fordi selv man har et netværk, og du har gode venner og relationer, så er det altså også dig selv, der skal gøre alt, hvad fanden du kan for at løse din situation. Ja. Og så er jeg også gør jeg meget ud af, at jeg er så heldig, at der er en gang imellem folk, der kommer og taler for at høre mig sige noget til mine foredrag, og der gør jeg meget ud af at fortælle om det, jeg kalder selvmedlidenhed også, eller det, jeg kalder det, der hedder selvynk og selvmedlidenhed, fordi det er efter min mening et kæmpe problem. Hvis man går og har lidt for ondt af sig selv, og man går og dyrker sin hvis man går og dyrker negativitet, så er det lidt som en selvopfyldende profeti. Så bliver ting også negative. Mm. Det gør de ofte. Så derfor så har jeg en stor, efterhånden stor resistens over for selvynk og selvmedlidenhed, men gør virkelig alt, hvad jeg kan for at kigge fremad og være, hvad skal vi sige, progressiv om det, frem for regressiv. Og det har hjulpet mig i hvert fald. Men det lyder som om, at du har erfaring inden for det, så du måske har været der, at du har været destruktiv i din ynk om dig selv. Ja, jo, men det kan du have en pointe i. Jeg har nok måske nok som yngre følt, at nu hjælper der under sig selv, og så har jeg været for lang tid at komme ud af starthullerne. Men der er jeg i hvert fald kommet til nu i min 50-20 år, og det hjælper ikke. Ikke for mig i hvert fald. Nej. Det er fint for en stund, og jeg anerkender, at man skal have lov til at have ondt af sig selv. Man skal have lov til at have en dårlig dag. Selvfølgelig skal man det, fordi man kan ikke bare lægge låg på, hvis der er en dårlig dag. Det skal nok komme op til overfladen alligevel. Så man skal erkende, at man har en dårlig dag. Og så er det helt okay at sætte sig ned og sige, det er da skidt det her. Mm. Men når man har gjort det et stykke tid, så mener jeg også, at så skal man altså
gør alt, hvad man kan for at prøve at vriste sig fri af den der selvmedlidenhedsgreb, og så prøve at komme fremad. Hvordan vil du så mene, at en god måde kunne være? Fordi der tror jeg, der er mange, der vil sige, at ja, okay, jeg skal ikke undre mig selv mere, nu må jeg gøre et eller andet. Men man kan jo også være så trist, eller så vred, eller andre negative følelser, så man nærmest kan blive helt hæmmet. Og det er jo selvfølgelig forskelligt fra person til person, hvad man kan gøre, men tænker du, der er nogle generelle ting sådan til ens hverdag? Altså nu kan jeg kun igen tale for mig selv, og jeg skal ikke her agere fagperson overfor, hvad der virker for andre mennesker. Jeg tæller udelukkende med udgangspunkt i egne oplevelser og erfaringer. Det er en gang, man gør, når jeg synes, at tingene er hårde. Jeg har været for en del år siden udgav en bog, min biografi, og der ville forsvaret have mig spillet i 12 år. Og det var 13 måneder af mit liv, som var meget intense, og det skal jeg komme ind på her, men det var en meget intens og stressfyldt periode. En gang imellem, når jeg oplever noget tilsvarende, så tænker jeg lidt tilbage på nogle af de ting, jeg har oplevet i mit liv. Jeg er soldat, men jeg har også arbejdet for en humanitær organisation i 3 år, hvor jeg var undervist i flygtningelejre i Kaukasus, og jeg har arbejdet i Afghanistan som humanitær medarbejder også før 9/11, det vil sige, at jeg så det daværende styre i Afghanistan, Taliban-regimet, hvordan det samfund hang sammen. Og som dansker er det ekstremt svært at sætte sig ind i, men jeg så det, og jeg oplevede det i en periode på over 8-9 måneder, hvor jeg arbejdede der og levede der blandt afghanere. Og der prøver jeg, og man skal passe på, at man vil lyde frelst, men en gang imellem, så tænker jeg tilbage på de oplevelser, jeg havde. Det er blandt andet folk, der sidder ud af rendesten i en 60 graders varme, ren og skær selvopholdelsesdrift. Kvinder, der blev stenet ihjel på markedspladser. Mænd, der blev hængt, fordi de havde hvide sokker. Det var den samme farve som Talibans flag. De blev hængt, fordi de gik i hvide sokker. Mennesker, der blev kidnappet og fik amputeret deres ben og sat til at tjekke i vejkanten af kriminelle organisationer. Og når man har set oplevet sådan nogle grimme, grimme ting gang imellem, så sidder jeg og tænker over for mig selv, okay, det kan godt være, at der er nogen, der har været mig i spillet i 12 år. Det kan også være, at der er nogen, der er sure på mig. Men så føler jeg mig også, en snært af flovhed sniger ind under huden på mig og siger, hvad bilder du dig ind og sidder her og ynker dig selv? Fordi du er fucking privilegeret over at leve i det her land. Det er man bare, punktum. I samme åndedrag, så skal man passe på med sigerne, som jeg gør nu her, fordi jeg anerkender fuldt ud, at folk har problemer. Ja, for man må ikke skamme sig over. Nej, præcis. Det må man ikke. Nej. Nej, nemlig ikke. Det må man ikke. Men jeg siger bare, min teknik, om du vil, er at prøve at relativisere ting en gang imellem, og prøve at perspektivere ting en gang imellem. Og sige, det kunne være værre. Jeg kunne sidde med hovedet og rende. Jeg ved godt, det er at sætte tingene på spidsen, ja, men det virker for mig. Det virker for mig, fordi jeg har oplevet de ting, jeg har. Ja. Og ja. Er det noget af det, der har gør det noget godt for dig at finde noget, der er større end dig selv og fokusere på det i stedet for? Jeg synes, at man selvfølgelig skal man også tænke på at foretage sig ting for egen vindings skyld, når man skal opfylde sin egne drømme, sin egen mål. Men jeg synes bestemt også, at man skal have øje for at sætte sig ud over sig selv og sætte sig ud over sin egne behov en gang imellem. Det er blandt andet derfor, jeg sidder her i dag. Og hvis jeg kan bare gøre en lille forskel for et menneske, et eller andet sted, der hører på det her nu, så er det fint for mig. Rigtig fint der. Der er også andre ting, som jeg kan lide. Jeg gør det, fordi at jeg kan se, der er en effekt for andre levende væsener. Jeg har en svaghed over for hunde. Du skulle måske også spørge mig om det, men jeg har en udpræget svaghed over for hunde, og uanset hvor jeg har arbejdet i verden, har jeg altid connectet med hunde. Og jeg har en helt særlig med en kemi, når jeg sidder over for en hund. Jeg får det fysisk godt af at være sammen med en hund. Og jeg har noget, jeg har fået 4 hunde med hjem fra den store verden. Jeg ved godt, det er 4 ud af mange, mange millioner. Men jeg har da fået 4 hunde med hjem, der har fået et godt liv. Nu har jeg fået en 5. hund med også hjem fra Rusland. Og det gør mig godt. Og det gør mig ikke kun godt, fordi det bekommer mig selv. Men fordi jeg ved, at der er nogle levende væsner, jeg reelt gør en forskel for. Og det synes jeg er vigtigt. At man ikke bare bliver drevet af den der ofte maniske trang i samfundet til at forfølge vores mål og ambitioner, og tempoet kører hurtigere og hurtigere og hurtigere, og der bliver stillet større og større krav til os. En gang imellem stander man op og siger, hey, det kunne være, at man også lige kunne ofre lidt af sine ressourcer til højre og venstre her, for at bidrage til nogle andre væsener. Så se lidt ud af, i stedet for at dissekrere sit indre helt. Det er et meget fint udtryk. Ja. Okay. Ja. Ja.
Så har jeg jo hørt flere sige, at hvis nu alle unge bare kom i værnepligt, så ville vi have noget mere robusthed i vores samfund. Hvad tænker du om den udtalelse? Ja, det synes jeg er noget pjat. Altså, jeg ser sådan på det. Forsvaret skal ikke være nogen social institution. Nej. Jeg er ikke fortæller for værnepligt. Det har aldrig været. Og jeg synes, det er noget pjat. Altså, folk skal søge ind i forsvaret, de skal være soldater, hvis de vil, for det er grimme sager. Mm. Altså, det at være soldat, det er alvorlige sager. Mm. Og forsvaret må ikke gå ind og blive en social institution. Så må man sende de unge mennesker på højskole. Hvis det er det, man, hvis det er det der formål at ændre deres adfærd og opdrage dem. Det kan ikke være forsvarsopgave. Så nej, det synes jeg ikke, og man skal ikke søge ind i forsvaret, hvis man ikke grundlæggende kan se, hvad det er for en verden. For det er en alvorlig verden. Så jeg synes, man skal være meget varsom med at blande de der begreber sammen. Ja. Tænker du, at det er nogle særlige mennesker, der kan blive soldater, eller er det elitesoldater, der er de særlige mennesker? Jeg anser absolut ikke mig selv for særlig. Og det tror jeg heller ikke, der er særlig mange af mine kammerater i min tidligere enhed i Jægerkorpset, der egentlig gør. Det kan virke overraskende, men mange af dem er ret ydmyge. Det er nogle ret ydmyge mennesker, faktisk mange af dem. Ja. Og, men når du nu spørger til det med at være soldat generelt, så skal man, ja, særligt kan du godt sige, men man skal bare have nogle, man skal have et syn på verden, der ikke går ind og konflikter med, hvad det vil sige at være soldat, fordi så kortslutter tingene. Mm. Altså, lad mig sætte det helt på spidsen. Er du pacifist, skal du ikke være soldat. Nej. Og tror du på diplomati hele vejen igennem livet, så skal du heller ikke være soldat. Så der er selvfølgelig nogle personlighedskriterier, efter min mening, der gør, om du skal være soldat eller ikke skal. I hvert fald, om man bliver en god soldat. Ja, i hvert fald, du bliver en god soldat, ikke? Ja. Ja. Så tænkte jeg på, da jeg så korpset. Hvad er forskellen egentlig på det, I har gang i, og så det BS, han har lavet? Ja, det er jo det helt store spørgsmål. Det kan jeg heller ikke se. Jeg fulgte jo med stor fornøjelse BS Christiansen udfoldede sig på skærmen der i 90'erne med Bubber og hvem der ellers var. Ja. Jeg ikke Signe Svendsen dernede. Jo, det mener jeg. Og det var fremragende. Og jeg synes, han var og er en fremragende ambassadør for Jægerkorpset. Så derfor undrer det mig også, det postyr, der har været omkring de udsendelser her, for jeg synes, det er en ganske fin reklame for Jægerkorpset. Ja. Pokker, så vil jeg ikke prøve pjerter på det. Nej, det kan du ikke. Det kan du ikke. Og det mener jeg rent faktisk, det jeg siger. Ja. Ja. Rigtig mange psykisk sårbare, de har svært at komme ud af sengen, har svært ved at gøre helt basale ting, på en eller anden måde svært ved at opfylde Maslows behovspyramide, og opretholde en almindelig hverdag. Ja. Har du nogle råd til, hvad man kunne gøre? Jeg holdt et foredrag i Herning i går. Der var 200 mennesker. Efter foredraget så gik publikum, og så sad der en pige tilbage. Jeg pakkede min bøger sammen, og hun kom op til mig, og hun sagde, at jeg lider angst. Og hun fortalte mig så, at bare det at komme fra Ringkøbing til Herning, det er en køretur på 40 km. Det havde den grad overskridende, grænseoverskridende for hende. Og hvad kunne hun gøre ved det, sagde hun. Og jeg sagde til hende, prøv lige at høre, jeg er ikke psykolog, jeg er ikke psykiater, men jeg kan fortælle dig, hvad jeg vil gøre. Og det er nemt for mig at sige det, men jeg sagde til hende, at jeg kan fortælle dig, hvad jeg vil gøre. Og så sagde jeg til hende, at nu skal du høre en gang, det du skal begynde på, det er, at så skal du sætte dig ind i din bil hver morgen, og så skal du køre til forpulet Herning, og det skal du gøre 5 gange om dagen. Du vil føle angst. Det var du følte den første uge, den anden uge, den tredje uge, der var den angst bliver reduceret. Og når du så mærker, at den bliver reduceret, den angst, så skal du køre 10 gange frem og tilbage mellem Herning og Ringkøbing om dagen. Det var sat på spidsen, men det er det, jeg sagde til hende. Ja. Jeg sagde også til hende, at det er nemt for mig at stå og sige det her. Men du bliver nødt til at konfrontere den angst. Jeg har haft fobi for at klatre, for eksempel, for højder. Jeg var dødsens angst for at klatre. Men måden, jeg kom min fobi til livs på, det var at blive ved med at klatre. Ja. For det sidste generede det mig ikke. Jeg tænker, tror du ikke, at hun skulle starte med at køre en enkelt gang? Og så lige se, hvordan det gik. Det sagde jeg også til hende. Jeg sagde til hende, jeg har sagt det på den måde, jeg gør nu for at forstærke budskabet. Ja. Og hun forstod det også godt. Hun var bestemt ikke dum. Hun forstod udmærket, hvad jeg mente. Og pointen var selvfølgelig at angribe den angst. Ja. Jeg tror også, jeg rettede det til at sige, du skal starte med en gang. Ja. Men det var pointen, og der blev der lidt stille derinde i salen. Der hun stod længere grublet over den, og jeg tror ikke, hun er vant til at høre, at tingene blive sagt til hende på den måde. Nej.
Men det kunne også mærke lidt på hende, at det havde hun egentlig okay med. Ja. Det tror jeg, hun havde det helt fint med. Det har jo været noget konkret. Det var noget konkret, og hun hørte det måske fra en anden profil og fra en anden budbringer, end hun er vant til. Mm. Jeg ved ikke, hvilken verden hun lever i, men jeg kunne forestille mig, at hun lever i en verden. Måske, hun fortalte mig også, hun gik godt til psykolog, hvor nu må I korrigere mig, hvis jeg siger det, men der kan tingene måske godt blive lidt pakket ind i gang imellem. Derfor tror jeg, hun synes, det var rart at høre det fra en som mig, der siger det godt for usødet. Ja. Og det kunne hun godt lide, tror jeg. Ja. Ja, hun trak også på spilebånd, og så købte hun en af mine bøger og gik ud. Ja, hun fik faktisk en af mine bøger. du har angst. Værsgo. Ja, det var rigtig fint til angst, faktisk. Ja. Så det var bare et lille eksempel. Ja. Jeg skal ikke kunne sige det. Nu har hun jo så alligevel kørt til, var det Herning, du sagde? Yes. Nu har hun så alligevel kørt til Herning, på trods af angsten. Ja. Så tænker jeg, tror du så, at hvis folk har nogle udfordringer i hverdagen, og de så satte sig et mål, at her skal jeg nu hen. Hun har jo sat sig et mål, jeg skal herhen og høre det her, fordi jeg synes, han siger nogle meget interessante ting. Mm. Så der var noget at køre for, hvor hvis hun kører 5 gange om dagen, der er ikke noget at køre for. Der er ikke et mål, der er ikke en gevinst. Ja, der er et mål, som er lidt fluffy, som du omtaler andre ting, men det bliver det lidt, at der ikke... Jeg får ikke noget, jeg lige kan tage fat i her ved at køre herhen 5 gange. Men tror du ikke, i en hverdag, hvis man siger, okay, hvis jeg står op og børster mine tænder, så må jeg gå i biografen på fredag. Hvis jeg gør det så har du hver dag i den her uge, ja. Så har jeg en belønning af, at jeg må gå i biografen. Det er en fremragende idé. Ja. Det synes jeg er en fremragende idé. Hun talte også om, hun begyndte at træne. Hun var lidt overvægtig, og hun havde en god form, sagde hun. Man kunne også sige, så konfronter din angst ved at hoppe op på cyklen til sommer i stedet for, og cykle de der 40 km frem og tilbage. Så får du også trænet. Du kan sætte dig et mål om at deltage i et cykelløb. Men jeg synes også, du har fattet noget vigtigt her, fordi det der med at sætte sig nogle mål, det kan også være... Ja, det kan være drivligt, men det kan også være kontraproduktivt, hvis du er for ambitiøs med dine mål. Ja. Hvis du sætter nogle for urealistiske mål, og du oplever et nederlag ved ikke at nå det mål, så skal du også passe på, det kan være tricky. Ja. Så derfor skal hun selvfølgelig ikke, som du sagde, starte med at køre 5 gange til Herning om dagen, fordi så kan hun løbe panden mod muren. Ja. Og generelt, hvis man sætter sig nogle mål, synes jeg altid, det er en god idé at sætte sig nogle relativt realistiske mål i starten, eventuelt nogle delmål. Ja. Du vil løbe en halvmaraton. Mm. Start med at sætte dig et mål med at løbe 10 km på under en time. Når du har gjort det, løber 15, og så kan du gå op på din halvmaraton. Ja. Ikke før. Fordi går du ud i morgen og løber en halvmaraton, og du løber 17, og du falder sammen, så er det et nederlag. Det er der ingen grund til. Nej, og det er også det, jeg tænker med, at ja, igen sat på spidsen, så siger du, er du bange for det her, så gør det. Men der tror jeg, at rigtig mange af os, der har nogle psykiske udfordringer, vi er meget sådan enten eller, så enten gør vi ikke noget, eller så gør vi det alt for meget. Okay. Så det her med at finde balancen, så ja, jeg skal gøre det, men jeg skal heller ikke gøre det for meget, så det bliver en besættelse. Eller... Det tror jeg, du er helt ret i. Ja. Men det allervigtigste er, at holde fast i, bare det, man gør noget. Mm. Om det er så, du i morgen løber 1 kilometer med henblik på at løbe en halvmarathon. Det er fandme 1000 gange bedre, end ikke at gøre noget og sidde i sofaen. Ja. En kæmpe forskel. Det er fuldstændig. Ja. Ja.